I dag har jeg taget dem med herud, fordi vi har startet det her valgfag på pædagogisk assistentuddannelsen, som hedder det pædagogiske måltid og sundhed. Så derfor er tanken jo, at eleverne de skal få en oplevelse på egen krop med, hvad det vil sige at rykke sig fra inderummet til uderummet. Vi har lagt ud med i dag ikke at have så meget fokus på måltidet, men mere at have fokus på det og de gevinster, der er ved at være ude i naturen. Herunder den sundhed og de sundhedsgevinster, der er ved at rykke sig herud. Vi har snakket om sundhedsbegrebet, vi har snakket omkring definitionen af sundhed, at det ikke kun er fravær af sygdom, men det er den generelle velvære. Og så skulle vi sidde med lukkede øjne og sidde og være herude og bare være i naturen og lade vores sanser få lov at spille. Og selvom vi er egentlig stadig tæt på byen, så er vi jo landet i et naturområde, hvor de får lov til at bruge deres sanser. Jeg kan mærke, at jeg træder ind i en helt anden rolle. Jeg er stadig deres underviser, det er stadig mig, der sætter rammerne, og det er også mig, der har planlagt undervisning, og det er stadig mig, der har øje for deres fagmål inden for det her valgfag. Men der er flere sådan uformelle snakke mellem mig og mine elever. Jeg får en tættere relation til dem. Jeg har kendt dem i 5 uger nu, men sådan en dag her med en fælles oplevelse, det giver noget rigtig godt til vores relation. Vi har både faglige snakke, men vi har også de mere uforpligtende snakke. Nu kan man sige, at jeg lagde jo morgenen ud med. De kom herud, og vi sidder på nogle skind over på bænken herovre. Jeg har jo ikke mit PowerPoint i ryggen. Jeg har jo ikke mine normale pejlemærker her. Så det gør, at jeg bliver tvunget til at virkelig gå ind i mit stof på en anden måde. Fordi jeg skal formidle det på en anden måde. Jeg har ikke min støtte. Jeg har mig selv, og jeg bruger mig selv faktisk endnu mere i at sidde herude. Og jeg føler, at det er ikke fordi, jeg synes, der er en kæmpe barriere, når jeg står ved tavlen, men der er en anden fordeling af rollerne, en mere tydelig fordeling af rollerne, når jeg står inde i tavlen. De sidder nede ved deres bord, og jeg står op og skal styre det her skib. Jeg kan også mærke, at eleverne tager større ejerskab over undervisningen, når vi står herude, fordi de også kan gøre mere herude, i stedet for at sidde dernede. Og det, de kan gøre, er egentlig bare at stille spørgsmål. Hvor her kan de gå ud og være aktive med deres krop. Så det bliver, jeg synes, at vores rollefordeling bliver anderledes. Og det er godt med noget variation. Det andet fungerer også rigtig godt, når man står inde i klassen. Men når vi kommer herud, så sker der helt sikkert noget ved det. Jeg sad også ned, da jeg underviste. Jeg rejste mig ikke op. Jeg sad ned sammen med eleverne omkring bænken. Ja, det gør noget rigtig godt. Jeg håber, at de kan se, at de får nogle kompetencer, sådan helt lavpraktisk i. Bygge et bål, bålsikkerhed, hygiejne med madvarer, omkring det at lave mad ude i naturen med deres pædagogiske målgruppe. Og så håber jeg også, at de tager sundhedsaspektet med, og at de ligesom får lov netop at mærke på egen krop, hvad det gør at rykke sig fra inderummet til uderummet. Og at de så netop med den her kropslige erfaring kan give dem videre til deres pædagogiske målgrupper, når de kommer tilbage. Altså det, at vi får etableret den her grønne tagterrasse, det gør, at jeg får nemmere ved i kortere tid. Nu kan man sige, at i dag har jeg valgt at tage dem herud i 5 timer. Jeg kunne også have en halv undervisningsdag, eller bare 2 timer, så det bliver mere tilgængeligt. Og på den måde bliver det også mere retvisende i forhold til de elever, jeg underviser i hvert fald, som jo arbejder ude i en institution. De skal også bare lige gå ud af døren, og så er de i uderummet. Før, altså nu hvor vi ikke har vores tagterrasse, så er der jo ikke et sted, hvor jeg kan lave, kan man sige, simulation af, hvordan det vil være for dem ude i deres institutioner. Så det kommer til at give mig en større tilgængelighed, og det kommer til at give mig en større lyst og mod på måske også at bruge uderummet, fordi det netop er mere tilgængeligt, og det er lige deroppe. Jeg tænker, hvis man har det udgangspunkt, der hedder, at man er utryg i naturen, så tænker jeg, at helt naturligt, så smitter den ro, som jeg også kan mærke, nogle af de elever, som ikke er vant til at være ude i naturen, de får. Den tænker jeg, at man i lige så høj grad som underviser kan bruge. Og hvis man så er helt ny i uderummet, så stiller man sig jo nysgerrig sammen med sine elever og lærer sammen med eleverne, hvordan det er at være herude. Jeg har heller ikke alle svarene herude, og det ved jeg også, mine elever ikke forventer, jeg har. Hvis der er noget, de stiller mig et spørgsmål om, så stiller vi os nysgerrige sammen og bliver klogere sammen på det. I stedet for, at jeg skal være oraklet, der har alle svarene. Det er ikke mit mål med min undervisning. Så det der med at ture at være ny
i noget, og turde være usikker i noget, og gøre det sammen med sine elever. Det tror jeg skaber igen en større forståelse for hinanden, underviser og elev imellem. Det har givet mig nogle overvejelser. Jeg synes især det her med sådan at tænke uderummet ikke kun som, nu skal vi ud og bygge noget, eller nu skal vi ud og lave noget, men også bare det, at man træder ud i uderummet, har en værdi i sig selv. Så det er ikke fordi den undervisning, jeg nødvendigvis har, det ved jeg, det er i dag, men jeg kunne også godt have taget noget andet undervisning med herud, som faktisk ikke havde noget med naturen at gøre. Men bare det at træde ud i uderummet, så der er en gevinst i at bruge det her som et klasselokale, selvom emnet ikke omhandler natur i sig selv. Det tror jeg faktisk er den største læring, jeg har taget med, eller det har i hvert fald givet mig sådan en eller anden aha-oplevelse af, at jeg kan også godt bruge det i en anden sammenhæng. Lad os sige, at jeg underviste dem jeg har dem jo også i digital kultur. Det vil ikke være et fag, hvor man lige umiddelbart tænkte, at det skulle foregå herude. Men bare det at tænke, at uderummet som klasserum, jeg ved, det giver, nu har jeg lige sagt det her med, hvad gør det med vores rollefordeling? Det giver en helt anden rollefordeling. Det giver nogle måske faktisk mere aktive elever, nogle mere tilstedeværende elever. Der er ikke alle de her forstyrrelser, som vi også kan møde inde på skolen og inde i klasselokalet. Der er for eksempel ikke noget skærm. Hvordan det der med, det stiller nogle andre krav til undervisning, og jeg tænker, at det vil udfordre mig at prøve at tage et andet fag, som ikke lige umiddelbart passer ind herude. Men fordi jeg kender gevinsterne i forhold til elevernes respons på at være i uderummet, så vil jeg have mod på at tage et andet fag herude. Jeg håber jo, at vi så inde på vores skole kunne være foregangspersoner for netop at få den her, som jeg også føler, jeg som underviser har fået den her aha-oplevelse af, hvad kan uderummet også? Fordi der er mange benspænd, tror jeg, der er mange, der kan se i det at bevæge sig ud i naturen. Kan man have en kørestol med? Kan man have syge mennesker med ud i naturen? Der tror jeg, man skal blive bedre til at se på de her, se på sundhed som et større begreb og tænke, at det, alle de gevinster, vi kan få ud af det, dem kan vi også overføre til vores målgrupper. Men det kræver, at dem, vi sender ud og arbejder med de her mennesker og de her målgrupper, de føler sig ordentligt klædt på. Fordi ellers så tror jeg ikke, vi rykker noget. Hvis man bare, det kan godt være, der er fine som her, fine udefaciliteter, men hvis vi ikke har uddannet nogen i at bruge det på en ordentlig måde, så tror jeg ikke, vi kommer særlig langt. Så det kræver simpelthen, at vi som undervisere og som skole tør gå foran i og sige, hvordan man kan bruge det.